Hej og velkommen til. Jeg hedder Maria. Tusind tak, fordi du er dig, og du er en del af kanalen. Jeg er på vej til Aarhus lige nu, fordi at vi er på vej til Danmarks allerførste store squishy-marked. Og det er arrangeret af Squishy Zoo, og jeg er mega spændt. Så er vi ankommet. Det er mega fedt, kæmpe stort. Jeg har taget min nevø med, Theodor, som kommer til at være den, der hjælper mig med at filme. Og det bliver bare super fedt. Vi kommer til at filme lidt rundt omkring. Der er tæske mange mennesker, og det er så fedt. Så jeg håber, I er klar. Der er sindssygt mange mennesker. Jeg ved ikke, om I kan få et overblik over, hvor mange mennesker der faktisk er. Det er sindssygt, og jeg ved ikke, om I kan høre, hvad det er, jeg siger. Men det er helt vildt. Har du en yndlings-squishy? Ja, lige nu så er det min panda-squishy. Jeg er fuldstændig
man vil sige, forbløffet over, hvor mange helt vidunderlige børn og voksne, der mødte op. Der var faktisk også rigtig mange voksne, og jeg synes, det var så fedt, at der var så mange voksne, som ville være med til det her store event. Og jeg synes, det var bare så fedt at møde jer alle sammen. Og jeg fik bare så utrolig mange vidunderlige gaver. Så jeg tænker på, at jeg kører hjem, og så prøver jeg at åbne de her gaver og se, hvad der er i dem. Jeg er stadigvæk sådan, jeg er helt smadret op i hovedet. Fordi det er også bare mega varmt. Og jeg er bare helt overrasket over, hvor vidunderligt det har været at møde jer alle sammen. Så lad os komme hjem af. Jeg er kommet hjem, så nu vil jeg bare lige kort vise nogle af alle de søde og smukke gaver, jeg fik. Det er ikke alle sammen, der står navn på, men I ved sikkert godt, hvem I er, hvis I ser videoen. Her ligger der et lille brev i også. Se. Og der var en lille appelsin squishy. Og en slim. Ej, hvor er den fed, denne her. Ej, og ørering, og ej. Hvor er den fin, den her. Ej, tusind tak. Der, tusind tak, Louise. Jeg fik også denne her gave her, og den er måske lidt svær at åbne, når jeg kun har en hånd. I hvert fald genkende, at der er en slim. Der er i hvert fald en Galaxy Butter Slime. Spændende. Og så er der bare en rigtig sød emoji-punkt. Det minder mig om dem, jeg bruger i videoerne. Og så var der en ramme i den sidste. Et rigtig sød ramme, og jeg elsker jo lyserød. Så det er bare perfekt. Tusind tak. Så fik jeg også denne her. Spændende. Med rigtig meget Shopkins kort i. De er simpelthen noget så søde. Og lad os se. Et lille kort. Så fik jeg også de her to. Og der hørte jeg faktisk, at det var 2 veninder, der havde lavet dem. Og de er bare simpelthen så søde. Jeg er helt vild med de her farver. De har valgt på armbåndene. Og så er der også blevet lavet noget i perler. Og så er der simpelthen sådan nogle små figurer også. Og dem stod jeg faktisk og fik mega mange idéer med, da jeg stod og talte med dem. Så tusind tak. Ej, hvor er de fine. Der er simpelthen også en pose her, hvor at jeg også fik en masse ting i. Fik jeg også en masse af dem her, som man bruger til dekoden. Og de er bare noget så søde. Også denne her lille macaron slim af en rigtig dejlig abonnent. Rigtig fed. Og så kender I jo mig. I ved, jeg elsker glimmer. Så der fik jeg guld og sølvglimmer. Det her det er faktisk en super smart måde at opbevare sit glimmer på. Genialt. Denne her girly soft ice slim. Spændende. Og sådan en her slim. Og en utrolig pink clicky slime. Og er der mere dernede. Og så nogle perler. Og så har jeg også fået det her. Det der er super smart ved det, det er åbenbart, at det er sådan noget, der skal gøre den blød igen, hvis den er blevet hård. Og så var der noget blåt glimmerslim, og så var der sådan en her kobberslim. Jeg er simpelthen så rørt over alle jer, der har stået i kø for at møde mig. Alle jer, der var så søde og betænksomme at tage gaver med til mig. Tusind tak. I skal vide, I betyder utrolig meget for mig. Og så vil jeg også gerne sige tusind tak til alle jer forældre, der har stået i kø med alle jeres dejlige børn for at være med til det her squishy-marked. Jeg tager hatten af for jer. Jeg ved, I havde det varmt. I var sikkert ved at gå ud af jeres skrueskin rigtig mange gange. Det er så fedt, at I ser, at I støtter op om det. Så tusind tak. Og vi ses igen til næste video. Hej hej!